Yes, nu skal vi lige snakke lidt over den her video om bæredygtig energi. Vores energiforbrug det er rigtig stort lige nu. Vi bruger det til at spise, til at lave mad, til at rejse, og vi bruger det til at arbejde på, og vi bruger det også til at flytte med på Facebook. Men hvor kommer alt det her energi fra? Det er sådan det store spørgsmål, og lige nu som det ser ud, der kommer det meste af vores energi, det kommer fra kul, olie og naturgasser. Also known as fossile brændstoffer. Biomasse, kerneenergi og bæredygtig energi, det er også en stor del af det, vi sådan gerne vil have. Fossile brændstoffer, det er organiske materialer, der ligger i jorden i flere millioner år. Og biomasse, det er ting som træ og planter. Kernekraft, det er atomkraft. Og så er der bæredygtig energi, det er ting som solceller og vindmøller. Altså ting, der ikke forsvinder. Priserne på de fossile brændstoffer, de stiger, fordi at det hele det begynder at forsvinde stille og roligt, på grund af at vi bruger det hele. Og det kan blandt andet medbringe, fordi vi bruger det hele, medbringe global opvarmning og forskellige luftforhold og oliespild og syreregn. Og vi har brug for en løsning meget hurtigt, fordi ellers så kan vi risikere problemer. Som det ser ud lige nu, der er fossile brændstoffer, det er ligesom et engangsforbrug, og det er ikke særlig godt, hvor så når man kigger på bæredygtig energi, der er det, den kan du bruge om og om igen. Og nogle bæredygtige energimåder, det kan være sollys, vind, regn, tidvandet, bølger eller kernetemperaturen på jorden. Lige nu som det ser ud, der altså hvis vi bliver ved med at bruge de her fossile brændstoffer og til sidst løber ud fra dem, eller er ved at løbe tør, så ender det med at vi kan komme i krig med de forskellige lande. Og alle stormagterne kollapser, og det ville være meget bedre, hvis vi skiftede de fossile brændstoffer ud med bæredygtige ting. Og hvis vi nu i stedet for kraftværker og boreplatformer og jeg ved ikke hvad over det hele, så ville det være meget bedre for hele jorden og klimaet, hvis vi nu bytter det ud med solceller og vindmøller. Så nu er det faktisk bare at tage valget om, skal det være en totalt smadret planet med syreregn og dårlig luft og rigtig varmt, fordi global opvarmning er kommet og smadret os alle sammen, eller skal det være en sund og rask jord, som vores børn de vokser op i? Ja, det var så det. Vi er færdige. Jeg kunne lige høre dig der i baggrunden, Frederik. Mange tak for det. Hej hej.